Der kommer en kvinde hen mod ham. Normalt er hundeejere lidt generte, inden de når frem til hilsepunktet. Det kan være en lille trækken i en snor, eller en pludselig drejning i en anden retning. Sådan gør Jørgen i hvert fald. Men denne kvinde går bare lige frem. Det er som om, hun kender Jørgen. Hun er i et afslappet sæt tennistøj, som man så det i de højere klasser i 1920'erne. Hvidt med matroskrave og rund hat med bånd. Kvindens hund er en dalmatiner. Nydelig hund, de har, siger Jørgen højt. Og nu smiler damen, så Jørgen kan se de hvide tænder, der titter frem mellem de røde læber. Jørgen trækker Ocean godt til sig, så damen kan komme forbi. Men damen lader ikke til at ville videre. Sig mig engang, siger hun. De skulle vel aldrig have tid til et nobelt knald? Jo, siger Jørgen, men nu er jeg ude og gå tur. Det er det også, men vi kan vel slå en afstikker ud i bundens mark? Det kan vi da, siger Jørgen. Og så går de sammen ud i det grønne majs. Tak spids, udbryder hun. What a circus! What so much fuss? Jørgens pik dresseres. Den løber gennem damens tunnler, mens hun stønner. Walkies, that's a good lad. Jørgen mærker tissemanden trække i ham, og så slipper han. Han ser sit stive lem fare afsted. Vejrene kigger den op over kornet, før den farer videre mod sit mål. Ind og ud af damens usædvanlig fine agility-bane. Men det er ikke overstået med hende. Hver gang Jørgen kommer tilbage til stien, kommer der en ny hundedame. Jørgen lærer, at det afhænger af, hvilken hund de har. Allerhelst elsker Jørgen med damerne med golden retrievere. De er lettere at falde i snak med, og lidt mere buttede og lidt mere familiære er de også, hvilket bekommer Jørgen godt. Det er jo en varm dag, og golden retriever-damerne har det med at lægge deres dejlige, kølige arme på Jørgens bryst. Jørgen fortæller, at han er en ny hundeejer. Kan du ikke bare klø os, siger de. Og så går hele kroppen på dem, mens han klør og begraver falske lopper i deres opmærksomme hud. Til sidst kommer Jørgen til deres hundehovedstad. Der er ikke nogen husnumre, men gaderne har navne efter hunderaserne. Og beboerne er placeret efter, hvilken hund de har. Sheepdog Grete, Bulldog Bente, Nova Scotia Dog Tolling Retriever Mona, Irsk Sætter Sine osv. Jørgen bliver inviteret hjem i hundekurvene, og hver gang de nærmer sig orgasmen, klirer pokaler om kap i deres skabe. Da de har fået stillet deres sult, er der fri leg. Damerne slipper deres bryster og deres skeder fri, og Jørgen slipper tissemanden. Indimellem går Jørgen og hundedamerne hen til sommerpaviljonen og drikker iskaffe og snakker om andre ting end erotik, mens kropsdelene hygger sig. Glade lyde gjaller. Selvom man ikke kan se kropsdelene, ved man, de har det sjovt. Da det bliver tid til afsked, finder Jørgen sit lem i en mudderpøl. Der har det ligget og rullet sig og hvilet med sine nye veninder. Fyha, siger Jørgen og skruer det på igen. Herligt nusset.